Så kører vi. Yes, velkommen til TV Storebælt. Ja, navn er Jakob Neumann, som altid. Ja. Og jeg er i dag kommet til Slagelse Teater, hvor to dygtige kunstnere skal fremføre deres store show. Er der noget, jeg filmer med, så kan jeg lave mit eget tv. Ja. Så filmer vi det derovre. Nu er jeg ved at tage tråden. Ja, det er fint. Det er altid godt. Det gør jeg. Nå, men de to dygtige kunstnere, det er jo Thomas Eje og Anders Birkov. Og tak fordi I vil møde mig i dag. Tak fordi vi må. Ja. Jeg har glædet mig som lille barn. Man bliver jo helt barn igen, når man møder jer to. Ja. Altså, jeg har altid været Det er fascineret. jo også børn, vi ved ingenting. Jamen, det er jo det. Sådan kan det være en gang imellem. Men for at starte med dig, Anders. Hvordan kom du frem til, at du blev både skuespiller og kunstner? Er der en god tid? Ja, så i bund og grund, så skulle jeg have en uddannelse. Og så sagde min mor og far, du skal have en uddannelse. Nå, så blev jeg uddannet i en bank. Og det var jo så meget rart, men det var ikke sjovt. Og så prøvede jeg at være skolelærer og sådan noget forskellige udgaver. Ja, men så mødte jeg en, der var skuespillerelev, så sagde han, det kan være, det er sjovt, fordi jeg vil gerne have livet sjovt. Det er det vigtigste. Jeg tror, det var Michael Bundesen, der sagde, at det skal være sjovt, ellers er det ikke morsomt. Nej, det er hvor kæft, det er dybt, hva'? Ja. Jeg tror, det med kunstner, jeg tror, du mener mig. Det er mig, der maler. Jamen, du er også kunstmaler. Ja. Men får du egentlig, så går over til dig. Ja. Får du egentlig med malerier og sådan noget, hvor meget får du egentlig malet ud over i deres show? Så meget. Ja. Han maler rigtig meget, meget produktiv. Jeg er meget produktiv, ja. Ja. Vi har, min kone og jeg, vi har et stort galleri på Sydals nede ved Sønderborg, hvor vi har 750 kvadratmeter. Det er virkelig værd at besøge. Ja, det er værd at besøge. Ja. Det bliver jeg nødt til en dag, når jeg kommer til Jylland. Han nogle gange så maler han også væggene dernede. Det må vi selv male, faktisk, ja. Der er forskel på nogen, Vi har også lige malet huset udenpå. Ja, der er forskel på folk, der maler vægge og folk, der maler riger. Ja, det er rigtigt. Vi bliver ikke rigere af det. Nej, men det er jo det. Hvordan hvordan fandt I frem til, at I havde et komisk talent sammen? Altså, jeg har aldrig syntes, han var sjov. Nej, men jeg synes heller ikke, at det er sjovt. Det er jo ikke komik, vi laver. Nej. Nej, vi er ikke komikere. Ej, vi har meget musik med, ikke? Ja. Og så kan vi ikke lade være med at lige vride det en gang imellem. Men det er ikke, vi tænker ikke sådan, at nu er vi komikere, nu skal vi bare være sjove hele tiden. Mm. Det kan blive hårdt i længden. Det var ikke til mig. Vi prøver at lave nogle musikalske delikatesser, og selvfølgelig så, når man så arbejder så intenst med musik, så kan man ikke lade være med pludselig at dreje den gang med, og så bliver det sjovt. Mm. Og så er det der med, at vi lige lurer lidt af, hvordan fanden er det nu? Hvorfor? Ja, vi fandt på en ny parodi i dag, mens vi talte sammen i bilen. Så der kommer en ny ind på vej. Ja. Hvor længe er det egentlig, I har eksisteret sammen, altså i det hele taget, helt tilbage fra linje 3 siden af? 46, vi er på år 46 nu. Til sommer er det 46 år siden, første gang optrådt, ja. Ja. Til 21. juni, kl. 23. Kl. 23 simpelthen. Hvordan fandt I ud af, altså nu linje 3 har jeg ikke hørt noget til længe, men hvordan fandt I på, at I ville lave her de to andre? Hvordan kom ideen til det? Det kom af, at vi gerne ville blive ved med at lave linje 3, men Preben ville ikke. Og så tænkte vi, så gør vi det selv i stedet for. I korte træk. Ja. Det må være, er der så nogle genganger i jeres show? Ja. Der er mange fra bagkataloget, fordi vi ved, at folk higer efter at få nogle af de der klassiske linje 3 sketcher. Det får de så. Og så er der mange, der kun har set dem på fjernsyn, og så det er en anden oplevelse at se det live. Ja. Hvordan får I idéerne til det, I vil lave? Kommer det til jer, eller er det noget sådan Han får rigtig mange idéer om det. Ja, jeg kan ikke holde min kæft. Min hjerne kan ikke holde min kæft. Altså, det skal da ikke komme med på det. Ja, hvordan får man idéerne? Det er jo... Man lever livet, og så noterer man så pudsigheder. Ja. Jeg husker, jeg snakkede med en kunstner engang, han sagde til mig, når jeg skal improvisere noget, så skriver jeg ned i små lapper, og så sætter vi hele sammen til et stort show bagefter. Ja, det gør vi ikke. Det gør I ikke? Nej. Så vil det mange lapper. Ja. Så dygtig er vi ikke. Nej, det var det. Men hvordan kan man... Er det en livsstil ligesom for jer, at kunne lave musik og
Ja, det her. fordi altså, Ja, det er vel en livsstil, man kan jo ikke sige, at det her det er et arbejde, man kan ikke sige, at det er et job. Det er en livsstil, og det foregår 24/7. Nogle gange vågner jeg kl. 3 om natten, så har jeg en god idé, og så skal jeg op, og så skal jeg ned og skrive ned og så kommer jeg og kasserer den bagefter. Ja, det gør jeg, men så var jeg alligevel op her den nat, ikke? Ej, det sker hele tiden. Det kører rundt her hele tiden. Ja. Jeg kender jo fra flere forskellige ting. Dig fra Jul på Kronborg. Den anden. Ja. Det kan jeg huske. Det er mange år siden. Men som skuespiller, du blev skuespiller. Og så nu blev du musikalsk og det hele. Ja, jeg er stadigvæk skuespiller, ikke? Og, Jo. har været også med i mange musicals de senere år, ja. Vi er skuespilleriarbejdere. Ja. Skuespilleriarbejder. Ja, skuespilleriarbejdere. Siger jeg til dig. Ja, jeg siger til dig. Du havde jo også på et tidspunkt, Anders, en stand-in for Ørkenens Sønner. Ja, jeg var reservemand for Asger Rea på et tidspunkt, da de manglede 10 koncerter. Ja. Hvordan var det at være sammen med de Jeg elsker dem. knejder? Jeg elsker dem. Det må være sådan lidt, at man kommer ind, at det er en sjovfuld genre, man kommer ind i. Anders og Søren Pilmark, de blev uddannet sammen. De gik på den samme hold på skolen. Ja. Samme Okay. klasse. Ja. Ja. Så det var meget stor glæde for mig at arbejde sammen med ham også. Og prøve at gøre ham lidt berømt, ikke? Det skal man jo blive. Man skal jo blive berømt en gang imellem. Eller berømt en blive rygtet, har jeg altid hørt. Ja, Lige præcis. Ja. Hvor lang tid var jeres turné egentlig? Foreløbig var den langt ind i 26. Ja. Og vi bliver ved til, vi sejler. Det er dejligt. Vi har begyndt at arbejde på en version 2 af vores show. Så nogle af de steder, hvor vi kommer tilbage til, der vil folk opleve noget nyt. Ja. Der kommer hele tiden noget. Vi kan ikke lade være. Nej. Det skal man heller ikke. Man skal blive ved, så længe man kan. Jeg håber på, at jeg kan komme ind og se til den tid. Du er velkommen. Det er godt. Men tak fordi I lige havde tid til at snakke med mig. Tak for det selv. I skal lige blive siddende 2 sekunder, hvis jeg har lyst til det. Det var Jacob Normand. Tak fordi I kiggede med.